Så er vi her igen. Det er blevet tirsdag, og vi skal underholde jer hele aftenen. Ja, eller bare de næste 5-10 minutter. Vi skal i dag tale om julekalendere, og jeg har taget denne her med. Jannik, kan du gætte, hvilken julekalender, der er min yndlings? Ja, nu er jeg jo ikke lige typen, der ser julekalender, så det er lidt svært at svare på. Det kan jo være hvad som helst. Det kan jo være Nissebanden i Grønland, Jul i Gammelby, Jul op Færgeby, Vinterby Øster, Fru Pigalop i Juleposten, Altidets Nisse, Magnus Travmus, Kikkebakke Boligby, Jul på Slottet, Jul i Valhall, Absalons Hemmelighed, Jul i Grønne Skove, Jul på Kronborg, Skib i Skældeskoven, Kronernes Jul, Torvet, Pagten, Mikkel og Guldkortet, Nissernes Sø, Den Hemmelige Tunnel eller Troldrik og Nissen. Nej. Ja. Nej. Og nej. Nej. Og nej. Jul på Slottet? Den var der ingen, der så. Det gør jeg. Jeg synes, at prins Valiant var så sød. Valentin. Jeg har været på gaden for at finde ud af, hvilke julekalender du bedst kan lide. Hvilken julekalender kan du bedst lide? Jesus Josefine. Den julekalender, jeg synes er bedst, det må være Nissebanden på Grønland. Jeg kan bedst lide The Julekalender. Pagten. Det er lang tid siden, jeg har set sådan en, men Jul op Færgeby, tror jeg. Jeg kan nok bedst lide Jul i Valhall. Af alle julekalender? Nissernes Sø. Det må helt klart være Nissebanden. Pagten kan jeg godt lide. Jeg tror, det må være Pyrus. Ja, det må nok være Nissebanden på Grønland. Jul på Vesterbro. Det er skrabe julekalender for tipstjenesten. Hvilken julekalender kan du bedst lide? Det må vist være Jul på Slottet. Det er også min yndlings julekalender. Synes du ikke, jeg ligner prinsesse Mia Maja lidt? Jo, der er lidt sådan det lyse hår. Hvilken julekalender er din yndlings, Jannik? Jul i Hjemmeværnet. Nu er du fjollet. Det er der ikke noget, der hedder. Vi har ikke været så heldige hidtil med at præsentere jer for jul i Sydamerika. Nu gør vi et sidste forsøg og stiller endnu en gang over til vores udsendte medarbejder Frederikke Laursen. Frederikke, er du med os? Mit navn er Frederikke Laursen, og jeg er blevet taget rigtig godt imod af mine nye venner, som har vist mig mange af de spændende juletraditioner, man kan opleve på dette kontinent. Jeg får en rigtig god behandling her, og I skal ikke tænke på at prøve at finde mig. Til gengæld må I godt sende $100.000 i umærkede sedler. Hun bruger godt nok mange lommepenge. Må jeg læse brev op i dag? Okay. Kære julestue. Jeg bor alene med min far, og det er ikke altid nemt. Jeg vil så gerne se børnenes julekalender Tidsrejsen, men det får jeg aldrig lov til, fordi min far skal se nyhederne på TV2. Hvad gør jeg? Kærlig hilsen, Isabella, 8 år. Nu skal du høre, Isabella. Det er jo ikke en rimelig situation, din far har bragt dig i. Men vi har en løsning til dit problem. Tidsrejsen bliver sendt 19:30, så jeg antager, at I har spist aftensmad inden. Og her skal du distrahere ham, så han ikke lægger mærke til, at du lister en af de her fætre ned i hans glas mælk, eller hvad han nu drikker. Det vil sende ham i en dyb søvn, længe nok til, at du kan sidde og se julekalender helt for dig selv. Din far sover rask væk i 12 timer, så du vil få rig mulighed for at se andre tv-programmer, og i øvrigt være længe oppe. Vi sender pillerne til Isabella. Via strømper
var uden fod, en tomat rød som blod, og en gammel gulerod kan du få i julestuen. Du er sørme vild i dag, Michaela. Kan du flere? Ja, jeg tager tupi og julestuevært. Nu er det jul, nu er det jul, alle julestueværter er Ja, tak. Jeg tror, vi har hørt nok nu. Uanset om du er til Bamses jul eller ved julekalender, så husk at se med i vores julekalender igen i morgen.